Mit navn er Louise Hinsker, og det er mig, der er kunstneren bag værkerne på den lille mini-udstilling, vi har lavet her. Ja. Last Metal Precious. Og jeg arbejder med porcelænsfigurer. Jeg har gjort det en overrække, da det gik op for mig, at porcelænsfiguren, eller som oprindelsen for det hele, som er rokoko-figurens kombinationsstykke, at den rummede en masse potentialer, som jeg søgte efter. Det var fortællende, og det var politisk, og det var nogle gange også frække, og det var noget, der er forsvundet med forfladelsen, som skete gennem det, vi kender som Vigga Grøndahl porcelænsfigurerne. De porcelænsfigurer, jeg lavede, dem ville jeg have til at gøre noget, som de ikke har gjort før. Altså beskrive de mørke side af mennesket, som vi er bange for at konfrontere os selv og andre med, eller flove, eller synes er upassende. Mor og brand og tortur og sex, ting, som vi ikke tager ud i det offentlige rum, fordi det har vi lært, fordi ellers ville vores civilisation bryde sammen. Og det har altså forskellige vinkler her. Det, som der er beskrevet her, forholdsvis, er med titlen Last Minute Pleasures, den situation, hvor alting faktisk er for sent, og det går op for aktørerne. Jeg kalder typisk mine figurer for aktørerne. At de kunne have handlet, det kunne have været så meget bedre, end det, som de nåede at indfri i deres umålte livsmål. Stik imod den opfattelse, som mange har, at det er apokalyptisk, så er det faktisk en hyldest til livet og et ønske om, at man får vandrene på og kommer i gang med at omfavne livet til fulde. Og så er der så en masse historier, som de enkelte modtagere vil få ud af det, og det, som er anderledes end det, som jeg vil, men det er også fint, fordi at noget af det, som jeg er allermest interesseret i virkeligheden, er at stimulere over en bred kamp til, at man reflekterer over den omverden, man er i og ser, og i sig selv også. Og det er også derfor, at de er et vandet dyr menneske, for at netop at ligge det i et parallelt univers, der er mytologisk, som man er som udgangspunkt ikke intimideret og har lyst til at engagere sig i fortællingen, fordi den ikke frastøder beskuer med det samme. Så der er en snigende erkendelse, fordi man ikke venter, og at det er en drabelig situation, der sker. Samtidig så er det også et overraskelsesgreb, at det faktisk er udført i porcelan, fordi porcelaner har så meget bagage, og der er så mange fastlåbrede meninger om, hvad kan en porcelænsfigur, og så nærmer man sig den uden angst, uden fordomme og uden barriere sat op. Og så ser man den, og ser måske på den et stykke tid, fordi handlingerne er relativt skjulte. Og så kan man opføre, hvad det egentlig er, der sker. Og det tror jeg, den overraskelse og den erkendelse, den er positiv. Eller, det ved jeg ikke. Men hver reaktion på kunst er virkelig positiv, i mine øjne.